Tømrerfirmaet Frederik Nielsen er en lokal virksomhed. I de år firmaet har eksisteret, har vi løst opgaver inden for renovering, energioptimering af huse, forsikrings- og erhvervsopgaver. Sammen med vores trofaste samarbejdspartnere løser vi hele opgaven. Kommer du ud for indbrud, storm eller vandskade, kan du benytte vores service døgnets 24 timer. Mangler du en løsning, eller har du akut brug for hjælp til en håndværkeropgave, finder du os på frederiknielsen.dk eller ring 40 56 67 68.